Velkommen til den her video. I dag der skal mit køkken have en opgradering. Det vil altså sige, at alle de her låger de skal males, men det kan jeg ikke gøre alene. Jeg har nemlig i samarbejde med sprøjtemaling udvalgt en farve, jeg har sendt afsted til dem, som alle mine låger, alle mine skabe i det her køkken skal males i. Om cirka en uges tid, så kan jeg hente dem igen, sætte dem tilbage i mit køkken, og så har jeg mit drømmekøkken. Men første step, det er, at de skal ned. Som I kan se i baggrunden, så er lågerne de er blevet afleveret nede hos sprøjtemaling. I mellemtiden så skal jeg slippe alle hjørnerne ned og så male. Så det er i hvert fald næste step, imens sprøjtemaling de er i gang med at male mine låger. Og I kan lige se lidt af det her. Som I kan se bag mig, så har jeg fået primet alle de overflader, alle de steder, jeg skal have malet. Og imens sprøjtemaling de er i gang med at male mine låger, så er det tid til, at jeg skal male de resterende ting herhjemme. Og jeg har været forbi Flickr, hvor jeg har udvalgt den her farve, som jeg har sendt afsted til sprøjtemaling. Men de resterende steder herhjemme, de skal have samme farve. Så lad os bare komme i gang med at male. Jeg er officielt færdig med at få malet mit køkken. I kan se det allerede her i baggrunden, men ellers kan jeg lige indsætte det her. Jeg har givet det 3 omgange primer, 2 omgange maling, så det matcher, så det får det bedste resultat, og så det matcher de låger, jeg skal ud og hente hos sprøjtemaling lige om lidt.